Hej og velkommen til det her fine lille oplæg, vidrørende funktionalisme og religion. Jeg vil lige billedet større, så vi alle sammen kan være med. Den fine frække mand med det frække skæg og de fine briller, vi ser her på billedet, er en mand, der bliver kaldt for Emil Durkheim. Det han gjorde, det var, at han i slutningen af 1800-tallets Frankrig simpelthen reformerede det franske skolesystem ved at etablere den første undervisning i socialvidenskab og pædagogik. Da han i 1902 fik et professorat i Paris, der tiltrak det virkelig mange unge antropologer og unge historikere fra nær og fjern. Og derved blev den franske sociologiske skole oprettet. Og de her forskere, de her unge antropologer, de interesserede sig rigtig meget for de her forskellige mekanismer, der udgjorde samfundet, og for hvordan de her forskellige organismer fungerede. Og det er det, man kalder for funktionalisme. Altså, man kalder dem for funktionalister, fordi de så samfundet som en stor organisme, hvor hver enkelt del har sin egen funktion, der ligesom bidrager til at opretholde den her helhed, som vi har i samfundet. Hvis der ikke er alle de her små dele, så har vi ikke noget samfund, så har vi altså ikke nogen stor organisme, der kan fungere. Vi skal alle sammen hjælpe til for, at samfundet kan fungere og køre velsmurt. Ja. Men hør, hov Jacob, er det ikke religion, vi har? Jo, det kan du æde med en bænde på. Så derfor skal vi snakke om religionens rolle i det her samfund, i den her organisme. Fordi, som Durkheim også mente, så var religion menneskeskabt fænomen. Altså, det er skabt af mennesker. Og religion fungerer ligesom som samfundets liv. Så det har altså også en stor rolle. Det giver folk noget at tro på, og det får samfundet til en måde på. På en måde, ja, sikkert over, jeg kan med ord, men det får simpelthen samfundet til at hænge sammen på en helt speciel måde. For folket noget at tro på. Det giver folket håb og spiller en stor rolle i vores samfund, spiller en stor rolle i vores organisme. Så lige på pausdringene. Ja, du er tilbage. Så som sagt, så spillede religion altså en kæmpe stor rolle i det her samfund. Men hvordan og hvorledes tænkte funktionalisterne om religion i forhold til evolutionister? Altså evolutionisme. Fordi der handler det jo meget om, hvordan religion udvikler sig. Hvordan den udvikler sig fra stadie til stadie, og der kommer flere guder eller færre guder. Altså det er meget spændende. Men sådan er det altså ikke for funktionalisterne. Fordi jeg er sådan set lidt ligeglad med den her udvikling, som religion laver. De er mere interesserede i, hvordan den her religion fungerer i det samfund, vi er i dag. Hvilken funktion den har i samfundet, og hvilken funktion den spiller i den her organisme. Fordi deres tankegang funktionalisme er en stor organisme, og vi har alle sammen rolle, så derfor er det ikke så vigtigt, hvordan det udvikler sig, men hvordan rollen er for religionen i vores samfund. Så er det sådan forskellen på funktionalisme i forhold til evolutionisme, når vi snakker om religion. Ej, okay. Goodbye. Emil Durkheim, funktionalisme.